Velkommen til ANTV her fra årets udgave af Folkemødet Mental Talk i Herning. Vi sidder her på Herning Bibliotek, og hvis der er lidt larm i baggrunden, så er det fordi, at det mentale folkemøde er i fuld gang i byen, og altså også her på biblioteket rundt om os. Blandt de 200 programpunkter, der er med på Mental Talk, der finder man blandt andet kvinden, vi nu skal møde. Hun kæmper for, at børn, der udsættes for seksuel misbrug, skal have tidligere og langt bedre hjælp. De psykiske konsekvenser er nemlig enormt store, både for det enkelte menneske selvfølgelig, og også for samfundet, hvis ikke der bliver grebet hurtigt ind. Nu vil hun have en national handlingsplan på området. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Kirsten Trans. Du er, og nu læser jeg lige op her, psykoterapeut, socialrådgiver, sociolog og partner i virksomheden Mental Touch. Og så er du også forfatter til flere bøger, som blandt andet ligger her, om konsekvenserne er netop seksuelle overgreb i barndom. Tak fordi du gider være med her, fordi jeg har jo glædet mig til det interview, fordi jeg synes, det er et enormt spændende og ved jeg meget underbelyst emne. Ja. Og det er du jo egentlig. Tak for invitationen. Ja, men godt. Kan vi ikke lige starte med lige at få sådan prøve og se, om vi kan klarlægge, hvor mange børn herhjemme bliver egentlig udsat for seksuelle overgreb på et eller andet tidspunkt i deres børneliv? Man har lavet forskellige undersøgelser på det gennem årene, og det tyder på, at det ligger et sted mellem 5-10%. 5-10% af alle i børn? I alt, ja, i løbet af deres barndom. Så det vil sige, at 1-2 i hver klasse cirka har på et eller andet tidspunkt udsat for seksuelle overgreb. Og hvad kan det være for seksuelle overgreb, altså? Jamen, det kan være... Altså, hvor bliver de begået henover? Ja, men det kan jo... Altså, seksuelle overgreb, der... WHO har lavet en definition af, hvornår vi kalder noget for seksuelle overgreb. Det gør vi, når der er befamlinger, når der er fysisk kontakt. Det er det, når børn bliver forgrebet på fysisk, eller de skal forgribe sig, eller røre ved andre, eller hvis de skal være vidne til nogle seksuelle ting, eller... overvære porno, for eksempel. Så egentlig er det bred, hvornår det er, at man taler om overgreb. Men det er der, hvor man bliver traumatiseret af noget, som har med voksenlivet at gøre som sådan. Og hvor den, som krænker, gør det for egen vindings skyld. Ja. Du spurgte også om noget andet. Nej, det så vil jeg spørge om, det er også, hvor mange, ved man så, hvor mange af de her, nu siger du, man siger 5-10%, at børnene bliver udsat for seksuelle overgreb af en eller anden art og en eller anden grad. Hvor mange af dem bliver så opdaget? Så hvert år så bliver der anmeldt ca. 550 sager på årsplan i Danmark til myndighederne omkring seksuelle overgreb mod børn. Og det er jo ikke meget, altså i forhold til, hvis du siger 5-10%. Nej, det er det ikke. Så man kan sige, at langt de fleste bliver ikke anmeldt. Langt de fleste overgreb mod børn bliver ikke kendt. Så der er et kæmpe skyggetal. Hvorhenne foregår de her overgreb, altså typisk? De fleste foregår i familien. Altså internt ved forældre, stedforældre, bedsteforældre, ældre søskende, fætre, kusiner. De fleste overgreb foregår af mænd. De fleste overgreb foregår også mod piger, men man kan ikke sige en generalisering som sådan. Nej. Nej. Og så er der jo også overgreb, der foregår uden for hjemmet i forbindelse med en pædagog eller andre, som har et vist ansvar eller kontakt med et barn. Hvorfor er det, at de her overgreb så i så lidt omfang bliver, om man så må sige, i hvert fald anmeldt? Og det er jo ikke det samme som at blive opdaget. Men altså, hvorfor er det, der er sådan et stort gap imellem, hvor mange, der bliver udsat for det af børnene, i forhold til, hvor mange, der reelt sådan, om så må sige, kommer helt frem i lyset? Altså, man kan sige, at hvis de skal anmelde, så skal børnene på en eller anden måde fortælle. Altså, der skal være nogen, der ved, at de her overgreb sker. Og det vil jo så betyde, at hvis børnene frit fortalte, at nu er der sket de her ting, så vil der formentlig også være mange flere anmeldelser. Men det gør børn typisk ikke. Altså børn, det er sjældent, at børn fortæller om overgrebene, fordi at overgrebene har så store konsekvenser. Det kan være, at børnene ikke ved andet, fordi det er en del af den kultur, de kommer fra, det er en del af det hjem. Det kan være, at det er den voksne, som de er mest afhængige af, der foretager de her overgreb. Det kan være, at barnet er manipuleret til, at det selv er skyld i de her overgreb,
Og at det kan være, at barnet også er blevet, hvad skal man sige, af sin krænker er blevet fortalt, at hvis du fortæller det her til nogen, så vil der ske din mor noget, eller dig noget, eller det bliver din skyld, jeg kommer i fængsel, eller hvad det nu kan være. Så der kan være mange grunde til, at barnet tænker, det er klogest ikke at sige noget. Så barnet kender heller ikke konsekvenserne af at fortælle det. Hvad sker der med min familie, hvis jeg siger det? Hvad sker det med krænkeren? Hvad sker det med andre? Og vil nogen overhovedet tro på mig? Så det er svært sådan at sige lige præcis, hvorfor børn ikke fortæller det. Men vi ved, at børn sjældent fortæller det. Mm. Men er det så hele forklaringen på, hvorfor at så mange tilfælde ikke bliver opdaget? Det kan også være børn, der fortæller det, men hvor de måske ikke bliver troet på. Eller der er en familie, hvor man ikke har ressourcerne til at gøre mere ved det. Altså hvorfor ikke? Altså hvis ens barn er blevet udsat for seksuel... Hvis... Så vil man da være interesseret i at gøre noget ved det, eller hvad? Altså... Hvis man har ressourcerne til det. Men hvis man selv har en sårbarhed, måske selv er i misbrug, eller man selv er blevet krænket, eller hvad det nu kan være, og man ikke kan overskue de konsekvenser, hvis man anmelder. Ja. Så det er ikke så enkelt, faktisk. Nej. Og så er der så nogle gange, altså hvad så når, så kan det være, at man fortæller det til sin skolelærer, eller pædagog, eller hvad det nu er. Det er sjældent, men det sker. Flere eksempler har jeg mødt, hvor man så fortæller det, når man kommer på efterskole, for eksempel, hvor man ligesom er på afstand af familien, og så er det lidt nemmere, hvis man har en kontaktlærer der, hvor man kan sige det til. Så der er jo to ting her, kan man sige, nu at gå. Ikke? Altså, fordi der er jo så dem, der kommer frem i lyset, og vores snak skal jo blandt andet handle om også, hvordan, om vi er dygtige nok som samfund til så at hjælpe de børn, når de kommer frem med det historie. Og så er der jo så hele problematikken med dem, der ikke kommer frem i lyset, og hvordan man kan hjælpe dem frem i lyset. Fordi sagen er jo, at det får jo alvorlige konsekvenser for mennesker, hvis de går for lang tid med et trauma af den slags. Ikke? Og vi ved, at har man udsat for seksuel overgreb i barndommen, så vil mellem 60-80% udvikle det, der hedder senfølger. Så når de bliver voksne, så får de store vanskeligheder, både i forhold til psykiatriske diagnoser, måske et misbrug, seksuelle udfordringer. Mange, som er i prostitution, har også været udsat for seksuel overgreb i barndommen. Man kan have svært med kontakt med andre mennesker, man kan have svært ved at fungere på arbejdsmarkedet, man kan have svært ved at i det hele taget få livet til at fungere. Mm, og man snakker også om mennesker, som er i misbrugsmiljøet, hvor det faktisk er en stor del af dem, viser det sig, der har været udsat. Lige præcis. For, og også hvis man går ud på... For overgreb i deres barndom. Ja, lige præcis. Så hvis man er det halvdelen, man siger? Eller sådan, ja, hvis man ved, men der er faktisk ikke lavet danske undersøgelser på det, men der er lavet nogle udenlandske på dem, som er i det, der hedder socialt udsathed. Der er der andre udenlandske undersøgelser, der viser, at ca. 50% af dem har været udsat for seksuel overgreb i deres barndom. Ja. Det har nogle alvorlige konsekvenser, altså som for den enkelte, hvis det så ikke, altså hvis det er det, der årsagen til, at man for eksempel udvikler et alvorligt misbrug eller hvis vi går ud og kigger på hvem, altså på de mennesker, som er afhængige af, eller har brug for socialpsykiatrien eller er på en boform for eksempel, så tyder det også på, at det er det tal, vi er op imod, altså 50%. Altså lokalpsykiatrien, som lokalpsykiatrien eller socialpsykiatrien, som det hedder i kommunerne. Ja, selvfølgelig. Ja. Hvoraf op mod cirka halvdelen har været udsat for seksuelle. Ja, det er det, man ved, men der er ikke lavet herhjemme nogle undersøgelser på det, men af udenlandske undersøgelser kunne det tyde på, at det også er sådan, der er her. Okay. Ja. Så voldsomme konsekvenser, hvis, altså at det sker, men at man jo så, med de tal, du nævnte tidligere i hvert fald, jo skyldes, at man i hvert fald ikke har fået den hjælp tidligere, som man har gået med det i langt liv. Præcis. Hvordan er det så, vi hjælper de børn, hvor historien så kommer frem, altså i de få tilfælde, hvor det kommer frem? Jamen, man kan sige, at det, der sker, når myndighederne bliver bevidste om, eller får de her underretninger, altså kommunen får en underretning på en viden eller en mistanke om seksuel overgreb, så bliver der lavet det, der hedder en børnefaglig undersøgelse, som... som man skal efter serviceloven. Og så gør man det, at man henviser til det, der hedder børnehuset, som der er i hver region, som så laver den del af udredningen, som handler om overgrebene.
Og når selve udredningen er færdig, så bliver det ligesom konkluderet med, hvad er der af anbefalinger til, hvad der sættes ind i forhold til barnet. Børnehusene laver et rigtig fint stykke arbejde, og de laver også nogle fine anbefalinger. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. Men det er anbefalinger. Så det er kommunen, der ligesom i forlængelse af selve paragraf 50-undersøgelsen, så skal sætte i gang, hvad skal der nu ske i forhold til barnet. Okay, så når barnet er blevet udredt, og hvad der er sket, og fortalt sin historie, og man finder ud af, hvordan det her barn kan hjælpes, så overgår det til kommunerne. Ja. Ja, barnet. Ja, det kan man, ja. Barnet, ja. Det er kommunens ansvar ligesom at sætte ind, hvad skal der ske herfra. Og der kan jeg forstå på dig, at der sker der et eller andet, som ikke altid er Nej, man kan sige, at altså, der er jo kommuner, der har der har specialiseret sig i det her, eller gjort sig dygtige på det her, og giver en kvalificeret indsats. Men der er også rigtig mange kommuner, hvor man ikke har nødvendigvis de ressourcer, hverken økonomisk eller fagligt, til ligesom at sætte ind i forhold til at give den rigtige hjælp. Så vi har ikke en gennemgående indsats. Og hvad er det for en hjælp, som man, altså det er jo meget forskelligt fra barn til barn, men hvad er det typisk for nogen, der har været udsat for decideret overgreb, altså hvad er det for en hjælp, de skal have? Altså der er for der, at ja. Blive hjulpet rigtigt. Ja, altså den viden, man har, det er, at man må helst ikke bare fokusere på barnet, men fokusere på hele familien. For at kunne hjælpe barnet, skal barnet have en tryghed om, at der er nogen, der tager sig af forældrene og resten af familien. For så længe der ikke er det, og barnet er usikker på, hvad der sker med dem, har barnet ikke ro til at tage sig af, eller tage imod hjælp, kan man sige. Og det, der er sket med barnet indtil nu, er, at barnet er blevet reduceret både i sine sociale kompetencer, i forhold til indlæring, i forhold til at klare sig relationelt med andre børn, med andre voksne. Så der er mange ting, hvor barnet ikke er på, altså klarer sig på samme niveau. Altså det der med leg og fantasi, som vi jo kender fra sunde børn, vil også være noget, som barn, der er udsat for overgreb, heller ikke har haft den samme frihed til. Så der er mange steder, hvor barnet, hvad skal man sige, har nogle andre begrænsninger, som man simpelthen bliver nødt til at have fokus på, sådan til barnet bliver mere fri i forhold til at kunne komme videre. Og så bliver det at lave psykologisk behandling, altså at lave traumabevidst behandling, bliver noget, som man så sætter på, når man ved, at barnet har safe place i forhold til at have den tryghed, altså i rammerne, hvor det bor, i den skole, hvor barnet bor, med de voksne, som barnet er sammen med. Og det i sig selv er et stort arbejde. Ja, det lyder dyrt også. Det lyder dyrt, og det er det nok også svært at sige, at det ikke er. Jeg tror ikke, vi kan gøre noget her, som er billigt. Det vil i hvert fald blive dyrt i den sidste ende, kan man sige, fordi vi ved, at så mange udvikler senfølger. Så hvis vi ikke laver den her dyre indsats, så bliver det meget dyrt. Har du igennem dit arbejde igennem tiden oplevet kommuner, der ikke har, det er næsten ledende spørgsmål, fordi du tænker, der ikke har magtet den her opgave, altså at hjælpe de her børn? Man kan sige, at ja. Altså, da jeg lavede min første bog i 2018, var det egentlig fordi, at jeg tænkte, at i hvert fald på voksenområdet, er der ikke nok viden om, hvad det er, der sker, når mennesker har senfølger. Mm. Så når man i de kommunale myndigheder, hvad skal man sige, ikke har nok viden om, hvordan et menneske simpelthen er blevet reduceret i sine udviklingsmuligheder, jamen, så bliver det også svært at hjælpe rigtigt. Så bliver det meget måske løsningsorienteret ud fra de symptomer, man lægger mærke til, mere end at forstå, hvad det har gjort ved mennesket. Og hvad er konsekvenserne af det, altså at få en forkert hjælp? Jamen, det er at føle sig meget lidt forstået. Nu har jeg lige været nede og holde et oplæg her for lidt siden, hvor jeg talte med en kvinde, som kunne fortælle, at noget af det, der havde været svært for hende, det var det der med at være afhængig af at skulle gå på overførselsindkomst og skulle tale med kommunen om det. Og på en måde skal kæmpe for os at sige, at jeg har nogle andre problemer end det, at jeg er uden for arbejdsmarkedet, som forhindrer mig i indtil nu at komme ind på arbejdsmarkedet. Så at det ikke er så enkelt, at man begynder at arbejde med en enkelt
social problemstilling, som for eksempel, at man er uden for arbejdsmarkedet. Hvordan har du det med at opleve mennesker, som har levet alt for mange år, uden at få den rigtige hjælp i forhold til at få, kan man sige, repareret de skader, som de har fået som børn? Jamen, jeg tror egentlig, at jeg har fået sådan en vred drivkraft, hvis man kan sige det sådan, som også har gjort, at nu har jeg jo behandlet mennesker med senfølger i 17 år, tror jeg det er efterhånden. Og hvor jeg oplevede, at vi kunne lave en rigtig god behandling af de her voksne mennesker, som kom sent. Men igen en afgrænset, tidsbegrænset indsats, fordi at det jo igen også handler om noget om midler, og det var i et psykiatrisk regi, jeg var i første omgang som behandler, så der er også noget med, hvor lang en behandling, der er råd til at give den enkelte. Men vi kunne godt give en god behandling, men det, der så kunne være, det er, hvordan er det, at deres sociale liv er, hvordan er deres familieliv, hvordan er deres kontakt med omverdenen. Altså, det er ikke dem, som er medlemmer af alle mulige fritidsaktiviteter eller foreninger, eller har nemt ved at gå til læge eller sådan nogle ting. Så der er så mange begrænsninger hos dem. Og det synes jeg ikke, at vi som samfund kan være bekendt. Vi kan ikke være bekendt, at så mange mennesker har så svære problemer i deres voksenliv, fordi at der var nogen, der tog friheden fra dem, da de var børn. Og det har de været uforskyldige. Det synes jeg ikke, vi som samfund kan være bekendt. Så det har, hvad skal man sige, været min drivkraft til ligesom at skrive om de her ting, og arbejde med de her ting, og også at lave forskellige projekter, som det vi snakker om lige nu. Ja. Og hvorfor igen, bare lige for at riste op, hvorfor tror du igen, vi som samfund, det er også alle sammen, kan man sige, ikke vores stat, vores kommuner, ting og sager, at vi ikke, et, har været bedre til at hjælpe børnene, da problemerne blev kendt, og to, heller ikke har været måske dygtige nok til at hjælpe dem så senere hen i livet, da de så kom frem, problemerne og nogle dele af fortællingen? Jamen altså, det handler jo rigtig meget om ressourcer. Mm. Og noget af det, som jeg måske også lige har lyst til at putte ind, som, hvis det er okay. Så noget af det, som jeg er meget optaget i min rapport, det er, at Social- og Boligstyrelsen er meget optaget af, at vi skal lave mere opsporing. Altså nu snakkede vi om, at det er de her 550 sager, der bliver kendt hver år. Og altså vi ved, opsporing at, blandt børn? Eller? Ja, opsporing af, altså at få det her mørketal gjort mindre, hvis ja. Man kan sige det, ja. Sådan til, at flere af, som befinder sig i mørketallet, bliver opdaget og bliver anmeldt. Det er det, man arbejder med og gerne vil i Sociale Boligstyrelsen. Så man laver kampagner omkring tidlig opsporing, hvor man beder socialrådgivere, der møder udsatte familier, lærer, pædagoger og sundhedspersonale om at kende de symptomer og den adfærd, der er forbundet eller kan give mistanke om, at der kan være seksuelle overgreb. Men det, som jeg er optaget af, eller i forbindelse med den undersøgelse, jeg har lavet, så siger jeg, at hvis vi laver mere opsporing, hvad er det så, vi opsporer til? Så hvis man laver opsporing for eksempel på kræft, sygdomme. Hvis jeg skal undersøges for livmoderhalskræft, så er det godt for mig at vide, at skulle de finde noget, jamen så er der faktisk en behandling. Der er faktisk en der er en kræftpakke, og det træder i kraft. Præcis, og så er der faktisk, og der er allerede forsket i det her, og der er sat en professionel hjælp ind, som bliver min den dag, hvor jeg skulle få brug for det. Og her kan man sige, hvis jeg må bruge det billede, så tænker jeg, at man her på samme måde, så går man i gang med opsporing, men man har ligesom ikke lavet kræftpakken, så man opsporer til hvad, spørger jeg. Ja. Så laver vi en udredning, og hvad så? Ja. Så det nu er også, det er jo ikke at hjælpe folk, kan man nej, sige. Nej, så det er jo fint at fortælle mig, hvis jeg havde livmoderhalskræft, det har du så, og så må vi se, hvad vi så gør. Ja, så hvis man får folk til allerede måske som børn og unge, og fortælle om de overgreb, de har været udsat for, og jo selvfølgelig også som voksne, men jo tidligere jo bedre, så har vi faktisk ikke beredskab på samme måde til at hjælpe dem, når vi så ved det på den rigtige måde. Det kan vi i hvert fald ikke være sikre på, at vi har. Altså, det vil være nogle steder, de har, men det er meget tilfældigt afhængigt af, hvad det er for en kommune. Yes. Og der vil du gerne have lavet en national handlingsplan, som fik sagt i starten, i forhold til, at man laver en ensartet indsats. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man samler den viden, vi har i Danmark på det her område, og laver simpelthen en vidensbank, altså ligesom, eller de dygtige folk, der er på det her, så siger, hvordan kunne man egentlig prøve at
at komme frem til, hvad kunne være den rigtige indsats her. For vi ved faktisk noget. Der sidder nogle enkelte rundt omkring, der faktisk har arbejdet med det her i mange år. Og hvordan kunne man samle det og så sige, jamen ud fra den viden, vi har, både nationalt, men også internationalt, som jeg også fremhæver i min rapport, jamen hvordan kunne vi så sige, jamen nu laver vi en dansk national retningslinje, sådan til at kommunerne faktisk også har en viden, som de kan hente ind, når de så skal lave deres indsats. Men ikke bare en viden, men jo også, der må også følge nogle krav med, ikke? Altså at man, eller hvad? Jamen det kommer jeg an på, at man så vil gøre det lov, altså putte det i lovgivning, altså hvor skarpt man vil gøre det. Men i første omgang tænker jeg i hvert fald, at det handler om, at man får samlet den viden, man har, og får lavet en vidensbank, og man laver nogle retningslinjer, som man kan kigge på, og så sige, okay, her ved vi, hvad der virker bedst, og så vi sikrer en kvalificeret indsats, uanset hvilket barn i hvilken kommune vi taler om, og om det så skal ind i lovgivningen bagefter. Vil jeg ikke håbe, nødvendigt, men det kan da godt være, at det var det. Mm. Okay, så du tænker, hvis kommunerne får værktøjerne, så skal de nok... Jeg vil ikke sige, at jeg er så optimistisk, men jeg tænker, det vil jeg da håbe. Ja. Men det handler også til at få værktøjerne først i hvert fald, og vide præcis, vi skal hvordan først de skal udvikle den. Lige præcis, ja. Okay. Og du har været lidt inde på det, men hvad er det så? Hvad er det så, de vil kunne gøre meget mere effektivt? Jamen man kan sige, at jeg tænker, at det er mere trygt at lave opsporing, fordi man ved, hvad der er, man opsporer til, og man kan faktisk også selvom altså allerede i kontakt med barnet sige, at vi ved faktisk, der er den her hjælp at hente, hvis det er, at vi finder ud af, at det er det, der bliver brug for i din familie eller hos dig. Men det, at man ikke kan fortælle hverken barn eller familie eller nogen, hvad det er, man opsporer til, det gør det utrygt. Så jeg tror på en meget bedre opsporing også, hvis det er, at vi ved, hvad det er, vi opsporer til. Mm. Så når du nu tager rundt med det budskab, hvordan bliver du så mødt af dem, der kan gøre noget ved det? Hvem er det, der skal gøre noget ved det? Altså, hvem er det, der skal få lavet sådan en handlingsplan? Men for eksempel, da vi var på folkemødet her i sommer og havde en debat, hvor der var en kommunal politisk repræsentant, som siger, at de var i deres kommune, det var Kolding Kommune, som jo er en forholdsvis stor kommune, at de nåede langt i forhold til at have fokus på senfølger efter seksuelle overgreb, men hvor de faktisk ikke har haft den her opmærksomhed. Så når jeg sådan taler på det politiske plan, også med Landsforeningens Spor, som repræsenterer mennesker, som har senfølger, jamen så hører jeg det her med, at der måske ikke har været nok øje for forebyggelse endnu. Altså, der er simpelthen ikke nok fokus på det endnu. Men jeg hører ikke nogen være uenig med mig, faktisk. Nej. Så hvem er det, der skal sætte det i værk? Jamen, det vil jo være politikere. Ja. Så jeg skal blive ved med at... Men på et nationalt plan? Vel? Ja, det tænker jeg. Ja. Men ja, altså det vil være det bedste, hvis vi kan få det op på det niveau, så vi kan tale om det. Men hvordan er du blevet mødt der? Altså, fordi politikere, de gør bare så ting i værk, kan det ikke det? Altså, hvis de synes, at det er en god idé. Nu siger du, at du bliver mødt egentlig sådan en rigtig positiv. Jamen, jeg har været i dialog med politikere fra Christiansborg, og som også interesserer sig for det, og gerne vil tale videre med det, om det, ja. Okay, så har den nogle gang på jord, tror du? Altså, det er jo, ja, jeg tror, det er jo klart, der er behov. Længe... Det er jo åbenlyst næsten for enhver, også når man hører dig sidde og fortælle her, ikke? At jeg tror faktisk, at jeg har gang på jord, så længe jeg har energi på det, hvis man kan sige det sådan. Så længe at jeg bliver ved, så tror jeg også, at der er nogen, der lytter, fordi at jeg hører ikke andet end, at folk er enige i, at det her det er vigtigt. Ja. Okay. Alt det her... som vi jo sidder og snakker om nu, ikke? Altså al den viden, du har, og du har samlet gennem tiden i de senere år, ikke? Hvor du har arbejdet koncentreret med det her, ikke? Og forsket og så videre. Har du i de her forskellige bøger, som du har skrevet, og det kan man jo så dykke ned i, den seneste, som er kommet her, der hedder Børn udsat for seksuel overgreb, findes så på e-bog. Ja, og den kan downloades gratis på mentaltouch.dk. Ja. Jeg vil i hvert fald på vegne af alle de børn, som vi måske i højere grad kan hjælpe endnu bedre i fremtiden, og jo også de voksne mennesker, som så sent, men dog alligevel får startet det der arbejde med at få gjort noget ved det, som måske dybest set har lagt grund til et måske ødelagt liv, ikke?
at de får glæde af det her, og at man jo selvfølgelig skal lave en ensartet indsats i alle kommuner. Det er da fuldstændig åbenlyst. Det håber du lykkes med det arbejde i hvert fald. Tak skal du have. Og holder energien på det, og husk at finde din vrede frem en gang imellem. Tusind tak skal du have, Kirsten Tramp, at du var med her. Godt, tak. Så vi kigger ikke så meget på det her. Det vi så har gjort, det er, at vi i første omgang har sagt, nu kigger vi på den nordlige del, hvad det er for nogle muligheder, der er til at udvikle det deroppe. Det betyder også, at der er givet en kontraktforlængelse, lejekontraktforlængelse til alle de eksisterende brugere nede frem til 2022. Og så begynder man fra kommunens side i løbet af de næste år at se på, hvordan er det, vi kan få kigget på den sydlige del. Og vi kigger på den nordlige del først. Så vil jeg lige sige, når du siger zoner, så er der jo faktisk også nogle zoner, som man ikke kan bygge i hernede på grund af nærheden til de virksomheder, der ligger herovre. Og det er jo zoner, som rummer mulighed for at få skabt nogle rigtig åbne og spændende byrum. Og der ligger jo allerede nu, kan man sige, noget infrastruktur og nogle byrumsdannelser på plads hernede. Vi har et kulkrangspor, der forbinder øst-vest. Vi har en rekreativ forbindelse, som jo i princippet løber helt ude fra Rigskov og skal få fat i Marcellesborgskovene osv. Så der er jo allerede nogle ret definerede streger på kortet, der kommer til at dele. Men for så vidt angår den sydlige del hernede, der er det ikke noget, der står lige på døren og kigger på det. Der kan til gengæld jo godt være mulighed for at supplere det med nogle aktiviteter. Reuse kommer hernede og vil etablere sig, og der er jo formentlig også mulighed at flytte fra i løbet af de kommende år. Hvad er det så for nogle funktioner, der skal? Jeg ser allermest frem til, at vi i samarbejde og med kommunen også faktisk forsøger at finde frem til, om man kan copy-paste nogle modeller, eller om man kan udvikle nogle nye metoder. Det tror jeg, altså uanset hvem det er, det er det, vi er nysgerrige på, det er det, vi gerne vil finde frem til. Det er det, vi bliver opsøgt af alle mulige andre kommuner, som er interesseret i, hey, har I fundet en løsning på det? Og det er det, vi vil, så intentionen er god fra alles side af, så er det bare et spørgsmål om hvordan. Og det der hvordan, det tror jeg er det, der sådan hænger lidt i luften nu, i forhold til, at der er nedskrevet en meget ambitiøs og ny udviklingsplan, og den kan vi se os selv ind i, så nu er det hvordan. Den bliver svært at stikke, Michael. Til dig vil jeg spørge om, nu spoler, det er jo fremtidssnakken, den her. Nu spoler vi 7,6 år frem. Jeg kunne selv regne ud på mange måneder der. Og så fortæller du os nu, for nu står du der og kan fortælle os i den tid, vi står i. Hvordan kan vi, hvad er det aller tydeligste, vi ser som nyt? Altså, hvordan ser Sydhavnen anderledes ud? Hvad vil vi se om det antal år? Hvordan kan vi se, at den er blevet anderledes? Hvad kan vi mærke til? Men vi lægger jo fysisk mærke til, at den har ændret udtryk på en hel masse steder omkring et kulkrangspor, nye byggerier og andet. Hvor mange nye byggerier? 7 år? Om 7 år taler det er jo fuldstændig umuligt for mig at sige, fordi lige præcis, at vi ikke arbejder om byggerier. Det kan være 2 store byggerier, det kan det jo ikke. Men det kan være meget få byggerier, det kan også være en mosaik af mindre byggerier. Det er jo noget af det, som vi vil se i løbet af det næste halvår, hvor vi kommer til at skulle forholde os til, hvem der har lyst til at etablere sig hernede. Og så er det forhåbentlig en bydel, der bidrager enormt positivt på 2 fronter til at bevare det, som er hernede, men også ind i det store bybillede. For man må jo ikke se det her som den her lille lukkede ø i Aarhus. Det er et billede på, at vi bliver rigtig mange oceaner, og vi skal dele som den her plads på en eller anden måde. Og der er et behov for nogle arbejdspladser, der er et behov for boliger rundt omkring. Og at det har bidraget positivt til det samlede Aarhus' behov. Fordi det er jo selvfølgelig også det, der kan ske, at sådan nogle områder kan lukke sig om sig selv, og de skal gå ind og forstyrre sig andet. Så det er i virkeligheden et spørgsmål om, at det bliver gjort positivt. Tak for det.